Han er frontfigur i rockbandet D.A.D. og har været det i næsten 30 år. Det har været sex, drugs and rock and roll, men også depression, ensomhed og mange timer hos psykolog. Velkommen Jesper Binzer. Alt det, jeg sidder og siger her, det kan man jo læse i din selvbiografi, som udkommer i dag. Yep. Og titlen er I Won't Cut My Hair. Men har du nogensinde overvejet at blive klippet og få dig et ordentligt arbejde? Nej, for da jeg begyndte at skulle tænke på at få et ordentligt arbejde, så var skattegælden alligevel så stor, så et ordentligt arbejde ikke rigtig kunne afbetale den alligevel. Så der var ikke rigtig noget at gøre, end at blive ved med at skrave de 8 kuponer der. Og så gøre det, som vi jo kender dig for at gøre, nemlig at stå allerforrest på scenen, som du har gjort i snart 30 år. Vi har sådan en kavalkade af billeder, der ruller hen over skærmen nu, hvor du gør det. Hvad giver det dig? Altså, kan du beskrive, hvad det er, der sker i dig og med dig, når du står der front row? Men altså, for det første er det jo en lang uddannelse, ikke? Jeg har fået lov til at øve mig i mange år. Det er rigtig, rigtig godt. Og når man øver, så bliver man bedre. Og så er det noget med et ønske om at underholde og skabe intensitet, og selvfølgelig, at de ikke glemmer mig eller os, og ikke har lyst til at køre en øl i stedet for noget. Så man prøver ligesom at finde ud af, hvor sætter man ind, og hvad kan man gøre. Og så er publikum glade for at blive sat i gang. De vil faktisk hellere sættes i gang, end at blive ladt alene. Og hvad er der så mere, jeg tænker på, når jeg ser de billeder? Det er dejligt. Ja, det er mig. Jeg elsker det. Og så er der jo det der liv, som ligger ved siden af, når du går ned ad scenen. Og det fortæller du meget åbenhjertigt om i din bog, med at der har været depression, og der har været hashmisbrug, og det er skilsmisse, og det er rigtig, rigtig meget terapi også, og din økonomi og dit nye ægteskab også. Hvorfor har du valgt at fortælle det her? Hvorfor har du valgt at lave en bog? Jamen altså, ja, hvorfor valgte jeg det? Altså, Gyldendal ringede først og fremmest. Men du sagde ja. Hvorfor sagde du ja? Jeg ja. Og så tænkte jeg, der havde været rigtig meget sådan noget med voice-dommer, X-Factor-dommer, middag med 4 andre, poppen på slottet og værter på, og alt sådan noget. Og så siger jeg, jeg skal ikke sidde her fedt med mig selv. Altså, jeg blev så at sige ja til et eller andet. Og det var rigtig, rigtig dejligt, fordi så tænker jeg, her så kan jeg prøve nogle forskellige ting af, og så kan jeg måske også få lidt ud af det selv. Jeg tror, det vil være godt. Det er godt for sjælen, sådan noget med at kigge tilbage og kigge lidt og se, om der er nogle snore i ens liv, men man ikke rigtig opdaget, og nye bevidstheder og sådan noget. Og det har det faktisk, der har været lidt forskellige nogle aha-oplevelser i at sidde og lave det der. Var der så det? Ja, det er rigtig sjove ting, sådan noget med, for eksempel det der med at være fokuseret og ikke fokuseret på musikken og sådan noget, hvad der sker, hvor meget kraft man skal lægge meget i for at lave en plade. Kan man så se nu, fordi så de tidspunkter, hvor vi har taget den så lidt gelente, så er pladerne ikke blevet så gode. Der er forskellige ting, man kigger tilbage på, og så er selvfølgelig det mit forhold til kvinderne, så hvor der er nogle forskellige ting, man sådan kommer til at du synes, du er for konfliktsky, faktisk. Det går lidt igen, ikke? Og du vil hellere, hvis kan vi lade være med at tale om det, så vil vi helst. Så vil du det er mit konfliktsky er mit mellemnavn, men altså, sådan er det. Det må blive næste liv. Og så har der været en hel masse timer hos en psykolog, sådan on-off igennem 13 år. Hvad var det vigtigt for dig at finde ud af hos den psykolog? Altså, bevidsthed. Jeg ved godt, det er jo et stort spørgsmål, fordi det er jo mange ting formodentlig. Altså, først, det kommer af, at man støder på et eller andet sted, hvor man bare har lyst til at gerne være lidt federe, og man er bare ikke fed nok. Det var i forbindelse med din første ægteskab, hvor du blev skilt. Nemlig, ikke? Så det ville bare gerne være lidt klogere, lidt bedre, lidt smartere, lidt sjovere, lidt hurtigere. Og jeg var bare ikke klog, smart og hurtig og smart. Så derfor så måtte jeg prøve at undersøge, hvad der var egentlig, om der var et eller andet. Og det viser sig så, at det der sorte mur, som jeg stødte ind i, den kunne faktisk opløses, ved at man ævlede. Og det var udmærket. Og så snakker man en halv time, så når der er gået 5 minutter mere end den halve time, gud, så sker der et eller andet. Hey, gud, det er jo sådan, det er. Og den er rigtig dejlig at tage med sig ud i livet bagefter, at man kan lige få løst lidt op for nogle ting. Dit liv består jo sådan af 2 dele, kan man sige. Der er det der på scenen og i øveren, og med alt det der med musikken, og så er der familielivet. Og det er tydeligt også i din bog, hvor meget du kæmper med at få det til at hænge sammen og finde ud af, hvor skal du placere dig, og hvornår, og sådan noget. Har du fundet opskriften, så du synes, at nu er det i balance? Jeg tror, jeg tror ikke, man kan sige balance, altså, men det bliver mere og mere i balance, kan man sige, ikke? Og også i kraft af, at man bliver ældre og lidt klogere, heldigvis. Så jeg vil nok sige, at altså karrieren og alt det der startede jo før jeg etablerede familie. Det vil sige, så det blev en ting, der kom ind bagefter familie, og den måde med at være til stede, og det almindelige liv, kan man sige, ikke? Og så tror jeg også, som mange andre mænd måske, det er lettere at gå på arbejde.
Men at være i nærhed og nærvær med andre mennesker og være givende. Og du siger faktisk på et tidspunkt, at det er nemmere at stå og synge inderligt foran 10.000 mennesker, end det er at sidde over for et menneske og være ærlig. Sådan er det for mig. Men altså, det må man så bare komme videre med. Altså, det må man så erkende, okay, det er sådan, det er, og så arbejde på det. For det duer jo ikke at være til stede. Der er en masse mennesker, du takker undervejs i bogen også. Og til slut så fortæller du faktisk pludselig om en, som både hjælper dig, men som nogle gange også er i vejen. Janus. Hvem er det? Ja, det er, vi skulle finde et navn til ham, eller den del af mig, som var sådan lidt lige lovlig karskenbælg og lige lovlig børnehaveagtig, helt fri og selvfed, sådan på den lidt ustyrede måde. Og det er ham, som jeg kan bruge til at ture. Det er en del af mig, hvor jeg tør og har mod til at gå på fjernsyn og sådan noget. Ikke? Der er alle sådan nogle ting. Og så gælder det også lige at sådan få en voksen hat på også, og så dyse ham ned. Så nogle gange kan han være for meget, og andre gange så er det også meget vigtigt for mig at ligesom komme ud af sofaen. Nå, men så er der jo lige, vi skal lige runde af det med dit hår, fordi du er 46, hvor der, altså, i 47, jeg er blevet 47. 47, ja, i rock'n'roll, altså, hvis du nu får sådan en helt blank måne, vil du så bare stadigvæk have det lange hår for lige over ørerne og så ned, eller hvad er planen med det hår der? Altså, so far so good, kan man sige. Det, og jeg er helt enig. Så jeg ved ikke rigtig præcis, hvad jeg vil. Jeg har set flere med måne og langt gråt hår, og det er faktisk ikke så skræmmende. Slet ikke nu. Efterhånden. Efterhånden er det ikke så skræmmende. Og man må bare være den, man er, uanset altså, hvad generne, hvad DNA'et bestemmer. Så må man bare blive ved med, hvad den, man er. Så vi venter og ser, hvad du beslutter dig for. Nemlig, man har jo altid lov til at blive klogere. Man kan altid blive klogere, det er rigtigt, men jeg tror ikke, det går ud over hovedet. Tak skal du have, Jesper. Det var en fornøjelse, og det har været en fornøjelse at læse din bog også. Skal du bare vide. Tak.